ABU Stopover 65. Ja, det er sådan en lille kabellås. Den er ikke forsikringsgodkendt. Men det der er smart ved den, den er jo nemlig lige her i baglommen. Så skulle du lige ud på cafeteriet for eksempel, 65 cm, du kan jo ikke have det rundt om dit ben, hvis du skal helt indenfor, men hvis du nu ikke har en lås på din cykel, så sådan, sådan der ikke, så går det lige 20 sekunder, inden de kan stjæle den. Ellers så bruger man typisk sådan en her, har du en cykelhjelm, har du en taske eller et eller andet, en cykelkode, du lige skal have låst på. Den er jo med sådan en kode på her, så du kan bruge din egen, du laver bare din egen kode til den. Den er egentlig lidt smart, lidt vaks. Jeg vil gerne sende den til dig, få den lige betalt. Eller Danny Bikes, det røde kro, du er velkommen.